Liam O'Connor. God eftermiddag i København. Har I det godt? Ja, det er bare noget, jeg siger. Det er fint. Jeg var hos min psykolog i går, bare lige for at tjekke, at jeg stadigvæk er gået i stykker. Den er god nok. Man skal helst være gået i stykker. Vi lever jo lidt i diagnosernes tid. Altså, hvis der ikke er noget galt med dig, så er der jo noget galt med dig. Men det er også meget fint lige at tjekke, at det, man fejler, stadig hedder det samme. Da jeg var yngre, hed det damp. Så er det HD. Er det D? Ja, det er det da. Men jeg fejler bare de 2 sædvanlige ting. Jeg har sådan 2 diagnoser, jeg går og bokser lidt med. Den seneste fik jeg, da jeg var 33. Der fik jeg den slemme diagnose. Danmarks lækreste mand 2012. Det må I faktisk godt lade være med at grine af. Det var et forfærdeligt 2013. Det var... Men udover det, så fejler jeg bare det, som alle dem, jeg er vokset op sammen med, fejler. Vi har det der pest. Petest. Ja, jeg har ikke pest. Det er bare lidt svært at udtale. Det staves PTSD. Pest. Det har jeg, og det er sådan set fint nok. Det eneste sted, det sådan påvirker mit liv lidt, er, at det har fucket mit sexliv en lille smule op. Da jeg har en dejlig kæreste, der indimellem spørger, ej, skal vi ikke prøve det der rollespil? Og så siger jeg altid, nej, skal vi kraftedeme ikke? Ikke medmindre det foregår i det offentlige rum med vidner. For pest og rollespil går ikke så godt sammen. Det har jeg noget erfaring fra et tidligere forhold, hvor jeg var sammen med en, der var lige lovligt frisk. Og var typen, der kom op og var sådan, ej, kunne det ikke være vildt frækt, hvis jeg ligesom var sygeplejerske, og så var du min patient? Og nu kan jeg ikke komme på noget, jeg tænder mindre på, end en offentlig ansat. Men... forhold er jo bygget på kompromiser. Så jeg sagde, jo, det kan vi godt. Og det endte egentlig bare med, at jeg lå i hendes elevationsseng på en stærk penicillinkur, ude på gangen på grund af overbelægning, mens hun sad ude i køkkenet, spiste sandkage og brokkede sig over sin overenskomst. Så. Et par uger senere kom hun så igen, og jeg har fået en vild fræk idé. Jeg tænkte, wow, hvad er det den her gang? Måske jeg er en ung indvandrerdreng, der skal generhverve kørekort. Og du er en af de frække damer nede fra borgerservice. Ej, det er bare fordi, det kunne være vildt frækt, hvis jeg ligesom var på vej ud af bad, og så brød du ind i vores lejlighed, og så tog du mig bare. Jeg tænkte, okay, det kan vi godt. Og hun blev faktisk en smule sur over min manglende entusiasme. Som hun sagde, det falder totalt til jorden, hvis du ikke tager det seriøst. Så vi aftalte, at næste dag kl. 8 om aftenen, så skulle jeg bryde ind af vores soveværelsevindue, mens hun var på vej ud af bad, og så skulle jeg ligesom tage hende. Og resten af aftenen sad jeg faktisk og tænkte meget over det, hun har sagt. Du skal tage det seriøst. Du skal tage det alvorligt. Du skal leve dig ind i rollen. Ellers så virker det ikke. Så jeg ringede til min gode ven, Saddam, ud fra Gellerup. Og han lånte mig hans indbrudstaske. Med sådan en skimaske, et brækjern og et lille håndvåben, hvis noget skulle gå galt. Og Saddam var faktisk også så sød og tilbød mig at være chauffør på mit knæk. Imod kun 10%, når vi havde afsat varerne. Men næste dag kl. 8, så listede jeg mig hen mod mit soveværelsevindue. Jeg havde allerede på det her tidspunkt besluttet mig for, at jeg ikke vil forcere vinduet. For det kunne ligesom forstyrre naboen, og så kunne jeg blive opdaget. Nej, i stedet for, så ville jeg pille alle listerne af vinduet. Og pille selve ruden ud. Og den første liste, den drillede lidt, ikke? Men efter den, så var det jo som en fisk i vand. Ud med ruden, for at svinge mig op over vindueskarmen og stå i læ af et meget pænt beige gardin. Og jeg kan se, at naboen, han har ikke hørt en skid. Og Saddam, han holder stadig i tomgang ude på vejen. Og jeg kan ligesom fjerne det her gardin og komme i gang. Og da jeg fjerner gardinet, så tænker jeg, hold nu
kæft, hvor bor de lækkert, dem der bor her. Der er sådan en tidsløs, maskulin indretning. Altså man kan virkelig, der er kredset for detaljerne her. Det er et Hermes-tæppe, der er henslængt over sengen. Ovenover sengen hænger der et maleri. Det er et Marco Evaristi fra 2001. Hans heroinperiode. Uvurderligt. På væggen over for sengen hænger der et Beovision 4. Det er BO's største, og hvis du spørger mig, pæneste fjernsyn nogensinde. Det er ledningsfrit ophæng, altså der er kredset for detaljerne her. Så jeg giver mig til at flå det her fjernsyn ud af væggen. Da det pludselig går op for mig, at 10% det er for meget til Saddam. Jeg er slet ikke sikker på, at han kan have det her i bilen. Men nu har jeg sagt A, så nu må jeg også sige B, og jeg fortsætter med at hive i fjernsynet, da jeg får fornemmelsen af, at jeg ikke er alene. Og da jeg vender mig rundt, så står der rigtig nok en halvnøgen kvinde med vådt hår, kun iført et håndklæde og et vildt ansigtsudtryk over i døråbningen. Og jeg tænker, fuck, det her det er lige eskaleret fra et simpelt indbrud til et hjemmerøveri. Og der er alligevel en strafferamme forskel på omkring 3 år. Så jeg tænker, jeg må ud af vinduet, men jeg når ikke engang derhen, før den her våde, nøgne, aggressive kvinde, hun er helt op i ansigtet på mig, og hun siger, hvad laver du her, din slemme røver? Og jeg panikker fuldstændig, så jeg nikker hende en hurtig skalle. Jeg er stresset. Og I skal altså lige huske på, at jeg har pest. Et par uger senere vil hun så gerne lege rollespil igen. Den her gang med noget, der hedder en dommer og nogle vidner. Og det leger vi sådan set stadig. Det hedder polititilhold. Tak fordi jeg må snakke til jer, København.